Skal du også prøve det? Ja, det er lige på. Så. Nu flyver du. Hvad er det? Det er en lækbåd. Ja, hvad er det for noget, Simon? Det er en hat. Det er fordi stedfar, mor, hun har set dig andre uden hat. Nej, nej. Nu har jeg ikke nogen hat på. Se her, Simon. Simon, Simon, se her. Så. Sig på det meget, bedste mor. Man skal have hat på, når man er ude. Men jeg er jo ikke ude, mor. Nej, nej. Det var bare lige. Det er til far.